da jeg valgte ES-sprog, var det vigtigt, at jeg kunne komme hen et sted, hvor jeg kunne gøre det lidt i nogle trygge rammer, for jeg havde det svært med at skulle bruge engelsk. Jeg var lidt flov over at skulle bruge det. Jeg var træt af at stå bag ved min mand, når vi var ude at rejse, og så er det ham, der skulle bestille. Det kunne være rart, at det var mig, der også kunne føre sproget. Altså de fordele, jeg synes, der er, det er det tager udgangspunkt i mig. Det er det niveau, jeg er på, de forudsætninger, jeg kommer med, og jeg arbejder aktivt med sproget. Det er intenst på den måde, at jeg hele tiden snakker, hvor at enten så sidder jeg og taler ind på båndene herude, eller så sidder vi og laver noget gruppearbejde, hvor vi arbejder to og tre sammen, hvor der også er dialog, og så er jeg kombineret med klasseundervisning. Det har sådan trinvis givet en lidt mere mod på at bruge sproget. Jeg kan mærke, at jeg tør bruge sproget nu. Jeg er ikke så nervøs mere. Nu snakker jeg det bare, og så kan det godt være en gang imellem, at sætningen ikke er grammatisk korrekt, men jeg får lidt den her yes. Nu kan jeg. Altså nu tør jeg være den, der tager ordet på et møde, selvom det foregår på engelsk. Jeg tør også være den, der bestiller i restauranten, at det er det, vi skal have at spise, i stedet for at bare sådan forsvinde ud af lokalet, når sproget det er skiftet over til engelsk.